Hej YouTube! Velkommen tilbage. Hallo, alle sammen. Jeg snakker med P-man, den gamle P-man. Så vi har fundet det her hus, og så kan I se, vi har lægget sådan en her. Eller lighter, og så vil vi brænde det. Skal vi gå i gang? Jeg vil brænde det! Ja, jeg håber vi kan brænde det. Okay, det kan jeg så ikke lige der. Yes mand, vi kan brænde det. Au for helvede! Bare ud i vandet. Og ja, der hedder Hackers. Jamen, I kan sgu til. Ui, den gør. Og vi spiller den på Blaze som sædvanligt. Og så kan jeg ikke sætte mere ild. Medierne går i stykker. Så kan jeg lige sidde og kigge på her. Og det er husstæbler. Så let det er ribbet. Pas på. Hallo, der kommer en zombie. Ja, nu være zombier. Det er godt nok et flot hus, hva'? Ja. Og vi har taget, jeg har fået det her jernbokser og jernsko, og den er en stone sword og nogle chests og noget cold. Ja, jeg er bare en, der flyver rundt. Og vi havde ikke rigtig brug for noget mere. Nej. Så Ja, så kan man lige kigge på det brænderløs. Jeg er heller ikke med flammestil. skal vi ikke bare sige, at vi kommer tilbage, når det her det er brændt færdigt? Jo. Okay. Ses om 2 sekunder. Okay. Sådan der. Så stop nu med det der fandens. Ja. Okay. Nu er huset snart sådan cirka færdig med at brænde op. Ja. Så Optager vi? ja. Nå, det sidste er huset for. Yes. Det er da ikke blevet brændt. Og vi skal ikke smadre kisterne. Ikke smadre kisterne, for de skal se, der er lidt spor. Ikke smadre det sidste. Det er da ikke brænder. Så og hvis I vil se mere af sådan noget, hvor I finder et hus, så skal I bare skrive. Jeg har faktisk et sommerhus. Ja, det kan vi også godt gøre. Og jeg har også et jungletempel. Fuck, nu er jeg med det der. Det kan man ikke brænde. Nej, men det kan man spørge. Ja, men hvis vi vil have mere om det her, så skriv. Og skal vi lige have sidste til brænde. Så det lige tager lidt stykke tid. Så kan vi lige smadre dem. Det tager 100 år. Skynd dig ned i vandet. Jeg overlever. Tror jeg i hvert fald. Nej, det gør jeg ikke, hvis der kommer en til, som det gør. Og så Au. Niklas, kan du sige farvel? Farvel. Ja, vi siger farvel her, og tak for at I så med. Og like, subscribe, og det der. Og kommenter, hvis der er noget. Så ses. Bye bye. Og Skal vi bare